Hej Lotte. Hej Eva. Hvor er den smuk? Hold nu op. Ja, Wow. nu begynder det at ligne noget i vores skærehave, Som jo er alt det herinde. er. Så du dyrker selv alle planter, blomsterne der? Ja. Mm-hmm. Og det er en gammel drøm, der er gået i opfyldelse. Det her med at have en skærehave. En skærehave? Ja, hvor man laver afskårne blomster. Det er sådan set det, der giver navnet til haven. Man går ud og skærer blomster i? Ja, snitblomster, afskårne blomster. Mm-hmm. Og det har jeg haft lyst til, siden jeg så den skærhaven op på Rungstedlund på Garn Blixen Museet for mange år siden. Ja. Så det var noget af det første, vi anlagde, men det er faktisk først i år, at vi har alle bedene i brug. Og det er jo ikke til at nævne, hvad der er. Altså, der er i hvert fald en masse dahlier på det her tidspunkt. Der er rigtig mange dahlier, og de bliver jo ved lige til frosten. Ja. Og så har vi løvemund, og vi har gladiolusen er ved at være færdig. Mm. Og stolt alt muligt kavaler, stolte kavalerer. Er der noget hele sommeren? Det er der vel ikke, vel? Nej, men det afløser ligesom hinanden, så der er noget fra relativt tidligt, ikke? Ja. Så Det er en græs, det der, eller det er en hvad græs. Ja. Er den ikke vidunderlig? Jo, det Jeg er blevet skønt. ret glad for at dyrke græsser i år. Mm-hmm. Ja. Og noget af det, som jeg synes er ret fantastisk ved at dyrke dem selv, eller købe dem lokalt, det er, at de ikke er blevet fragtet helt vildt langt. Fordi jeg tror, der er mange, der ikke tænker over, at størstedelen af de afskårne blomster, som er til salg i de danske supermarkeder og havecentre og hos blomsterhandlerne, de er jo dyrket alle andre steder end i Danmark. Der er jo ikke tradition for, at vi dyrker en masse blomster her. Okay. Der bliver selvfølgelig dyrket en masse i Holland, men der bliver også dyrket rigtig mange i Afrika, i Mellemøsten og i Sydamerika. Og så kan man godt regne ud, at de er jo transporteret 20-30.000 kilometer, før de lander i din vase. Og det er ikke særlig bæredygtigt. Nej, bæredygtigt, men heller ikke vel. Det er vel ikke særlig frisk, kunne jeg tænke mig. Altså her, Nej, der er og det gør jo, det betyder jo også, at der er udvalget meget mere begrænset, fordi de skal kunne holde sig til den lange transport. Ja. Det vil sige, at du har et mindre udvalg, og det er den kedelige ting af det, de er meget ofte fyldt med pesticider. Og det er de jo, fordi det er intensiv dyrkning, der hvor de er. Det kræver også en masse vand. Og, så her har vi... Og fordi de bliver dyrket alle mulige andre steder end EU, så er det også pesticider, der ikke nødvendigvis er godkendt herhjemme. Okay. Her bruger vi jo ingenting. Nej. Men hvis du ovenikøbet fylder din vase med ting, der er sprøjtet med alt muligt godt, som end ikke er tilladt i EU, så kan man godt regne ud, de blomster skal man jo så ikke putte i sin kompostbunke, når de er færdige med at se sjove ud i vasen. Nej, det kan jeg godt se. Det er ikke lige noget, man tænker på. Men her der er det totalt friske og økologiske. Ja, det vil så også sige, så er det jo kun, når det er i sæson, at jeg kan lave blomster. Ja. Men det har også sin charme. Ja. Og lige så stille, så det er ikke noget, vi har reklameret en hel masse med endnu, men lige så stille, så begynder vi at levere til forskellige kunder, og man kan også bestille en buket. Kontakt med nogle dage i forvejen. Og så kan man få den i de farver, som man gerne vil. Og man kan jo diskutere nytteværdien. Men det er ikke... Skønhed er sundt for sjæl og legeme. Ja, det er ikke ret længe siden, jeg så et opslag om, at der frigives oxytocin, når du ser på blomster. Og endnu flere, du får frigivet endnu mere, hvis de dufter godt, og du snuser dem op i næsen. Simpelthen glædeshormoner. Glædeshormoner. Jamen, det er jo tydeligt at se, og man får jo også lyst til at gå ind og kigge nærmere, og så er der bord og stole, altså. Ja, det er i det hele taget et af mine yndlingssteder i haven. Jeg har mange yndlingssteder, men det er virkelig et af dem. Ja. Så hvis jeg nu kommer og bestilte en buket, så kunne jeg få lov at sidde derinde og... Så kunne du få lov at sidde derinde imens. Og men det er selvfølgelig, man kan sige, det er bedre på den lange bane at bestille et par dage i forvejen. Men hvis man tager chancen og kommer forbi, og jeg har tid, så er man velkommen til at sidde. Man er også velkommen til at gå rundt, men man kan jo lige sidde her og få sådan en kop et eller andet, imens jeg laver buketten. På sigt, der har vi også en tanke om, at længere ned mod vejen, der vil vi gerne lave en pluk selv mark. Okay. Ja. Det bliver ikke med lige så stort et udvalg, men
men vi har arealet til det. Og nu har vi fået ryddet op, for det var der, vi havde lagt alle de gamle sylsten. Ja, for lige nu at gå tilbage til, det er jo over et år siden, vi har været at besøge jer. Ja. Og når jeg siger ja, vi mangler lige Torben, han kommer nok et eller andet sted han er her i hvert fald. Ja. Så vi skal se, hvad der er sket på det her års tid. Ja. Altså, vi kan se, at det her det er jo fuld flor, og der er kommet en indgang. Men der er noget meget spændende. Det handler rigtig meget om netop de sylsten, som vi har flyttet hernede fra. Okay, og hvad er nu sylsten? Ja? Det er alle de gamle fundamentsten fra huset? Fra gården, da vi rev den ned. Der gemte vi alle de store tilhuggede granitsten. Okay. Uden helt at vide, hvad vi ville med dem, men at de skulle i hvert fald ikke væk herfra. Nej. Og i løbet af sommeren, der har Torben kørt rundt og flyttet på dem og fået dem inkorporeret i haven på forskellige vis. Og jeg er ret sikker på, at han gerne vil vise det største af projekterne frem. Inden vi forlader denne her fantastiske skærehave, altså det er forfra hver eneste forår, du skal ud og så? Og næsten. Faktisk så er jeg begyndt at have lidt flere stauder, det vil sige flereårige. Ja. Og der er også nogen, du godt med fordel kan så i efteråret. Mm-hmm. Okay. For ikke at lave arbejdsbyrden for stor om foråret. Men selvfølgelig dahlierne, der er meget arbejde i dem, fordi de skal graves op. Jeg har forsøgt mig med vinterdækning, og det er gået godt et år, og året efter var de rådnet væk. Ja. Så det er for risikabelt. Ja. Men det kræver, at man har opbevaring til dem jo. Ja, opbevaring. Og det ved jeg, det er noget af det, vi skal se på, det er noget af det, vi skal som vi har sørget for. Ja, men skal vi gå ud og lede efter ham? Jeg tænker, vi leder efter ham. Jeg tror måske, jeg ved, hvor han er. Okay. Hej Torben. Halløj. Hej. Var det de her sylsten, I snakkede om? Ja, det er fra fundamentet for vores gamle gård, som vi rev ned. Som vi har besluttet til at bruge forskellige steder her på grunden til forskellige projekter. Og blandt andet til vores jordkælder. Ja. Jordkælderen byggede vi sådan set sidste efterår. Startede på det og grave ud og få bygget op. Altså lad mig lige høre, der var intet i forvejen. Der var bare flad mark. Der var bare flad mark. Vi valgte så bare at grave et stort hul og så netop bygge op med funderblokke og lave en forskalning til taget. Og så hælde jord på. Men vi skal jo have jord helt hen til starten af døren her, så vi kan få dækket ordentligt til med jord, så vi kan holde den rigtige temperatur i kælderen. Så derfor har vi været nødt til at bygge en facade, som kan holde på jorden. Så du kan se rivenettet gå op. Der skal vi have støbt op med sten, så jorden kan ligge helt ud til, så vi har en jorddække hele vejen fra den ene ende til fronten her. Mm-hmm. Så det gik vi i gang med her i sommers med at bygge op. Og så har det jo grebet lidt om sig, så vi besluttede at lave en ret fin nedgang også. Det skal jeg da love for. Ja. Hold nu op. Ja, de er tunge sådan nogle, ikke? De er meget tunge. De vejer omkring 100 kilo plus mange af dem, ikke? Så det er jo ikke noget, man sådan lige flytter med hånden. Så der valgte vi at benytte os af en teknik, vi lærte af en god bekendt. Og det består i, at vi simpelthen borer et hul i stenen, ned i stenen, ned i stenen, okay. Med et murbord. Og så sætter vi en øjebold ned i, og så limer vi den fast. Og det kan holde rigtig mange kilo. Og så havde vi lånt en minigraver, som så kan løfte stenen, mens den hænger i en rem. Okay. Og så kører vi hen og cirka sætter den, hvor den skal være, og så fordi den hænger i sin rem, så kan den meget nemt manøvreres på plads. Så det har været et stort arbejde, men det har også været et nemt arbejde i forhold til, hvis man skulle bygge det med håndkræfter, ikke? Ja. Så det har sparet os for mange kræfter. Og så det er cement og armering og kan jeg se, der står noget her. Det er jo det, for det skal jo holde rigtig mange kilo. Der kommer et stort tryk fra jorden op fra og fra siderne. Så det er vigtigt, at det er lavet ordentligt og kan klare et ordentligt tryk fra jorden, ikke? Ja. Og så er spørgsmålet, hvorfor laver man en jordkælder? Det er jo kæmpe arbejde. Kæmpe arbejde, men det er jo et, kan man sige, analog køleskab, vi har fået her på grunden. Og det er jo fordi, vi har en masse grøntsager fra vores have, og æbler, frugt og grøntsager, som vi kan opbevare langt hen til foråret faktisk, for mange af grøntsagerne og frugternes vedkommende. Så det er en god måde at opbevare ting på.
Der er en 7-8 grader året rundt, når først den er blevet etableret rigtigt. Så det er jo en fin måde, som har været kendt i mange hundrede år, hvordan til at opbevare frugt og grønt på en sund måde. Ikke? Ja. Så vi er enormt glade for den. Vi har så gjort den lidt mere moderne med lys i og hylder og så videre, ikke? Så, og en brønd, så der kan blive pumpet vand væk, hvis der skulle komme for meget vand derinde. Ikke? Ja. Så ja, du kan komme ind og kigge. Ja, jeg skal lige høre det der. Hvordan får man sten til at hænge i luften? Ja. Sådan hen over en Det er faktisk også en forskalning. Så der byggede Lotte et stativ her, og satte et bræt op, som hun lavede buet. Og så kunne man så lægge sten ovenpå, og så hælde beton ned bagved. Så det er sådan set det. Og så sidder de i spænd sådan, eller de? Ja, altså man kan også, altså jeg har forsøgt at ligesom portvælvinger altid har lavet, været lavet bare uden cement i sin tid. Der huggede de jo dem jo til kos, så de spænder ind på hinanden. Ja. Så vi har forsøgt, det er nogle af de gamle brosten inden fra gårdspladsen. Fantastisk. Og så ligger der så armeringsjern om bagved os. Okay. Som er med til at holde. Ja. Det er første gang, I laver sådan noget her, ikke? Jo. Det er det. Det ser ikke sådan ud. Nej, men vi har også, som jeg sagde tidligere, haft hjælp af en rigtig dygtig pensioneret murer, som har rigtig stor viden omkring det her. Så han har været en kæmpe hjælp. En af de lokale, vi har mødt, efter vi er flyttet hertil. Der er vel ikke mange, der bygger jordkælder i dag? Nej, altså, det er i hvert fald på en anden måde end den her, tror jeg. Og så er der jo kommet de her moderne glasfiberkubler, man kan grave ned. Men vi synes, det var oplagt at bruge de ressourcer, som vi har her på grunden. Og så bare gøre det så naturligt som muligt. Ikke? Ja. Det er enormt flot. Jamen, skal vi gå indenfor og se, hvordan det ser ud? Kom indenfor. Hvor stor er den her jordkælder? Den er 6,5 meter lang gange 2,5 meter, cirka. Ja. Og så siger I 6 grader året rundt? 7 grader. 7 grader, ja. Og i forhold til et almindeligt køleskab, hvad? Et almindeligt køleskab ligger måske på omkring de der 5 grader. Forskellen er bare, at luftfugtigheden hernede er meget højere. Mm-hmm. Faktisk de fleste, hvis man har glemt en pose gulerødder i sit køleskab, og de ikke er rådne, så tørrer de jo ind. Ja. Mens her, der kan vi jo gå ned i april-maj måned, og så kan vi tage vores gulerødder, eller de opbevarede rødbeder, og så kan vi se, at de er begyndt at skyde. Altså i princippet, det er så levende mad, du kunne sætte det ud og sætte det i jorden, og så vil de gro videre. Wow. Og det er fugtigheden, der er med til det er helt klart luftfugtigheden. Og så skal det jo ikke længere ned. Altså ikke under 5 grader, for det kan kartofler ikke holde til. Okay. Så det man gerne vil, det er at opnå den der temperatur. Det er også derfor, man graver dem ned i jorden. Så det har de vist i tidernes morgen der, hvor de lavede jordkælder. Ja. Og hvad har I så hernede? Altså nu er hylderne lidt tomme, men det er jo fordi, vi står foran høsten. Der er lidt der. Der er lidt æbler, der venter på at blive mostet, men ellers så er det jo alle slags rødfrugter. Det er kartofler, det er knoldselleri, det er pastinakker, gulerødder, rødbeder, hvidkål, bladselleri, løg. Løgene har vi været sådan lidt skal ikke. De holdt sig faktisk okay, men de vil godt have det lidt mindre fugtigt. Mm-hmm. Så det kan godt være, at vi venter med at have, eller ikke have løg hernede. Mm-hmm. Igen. Og så kan I bare gå ned og åbne døren og gå ind og tage, og så der er lys. Og ja. Bliver der fyldt op? Ja, fordi som vi snakkede om tidligere, dahliaknolde, de fylder jo også. Så de fylder jo faktisk det halve af den ene væg nærmest, når de er taget op og lagt i kasser. Mm. Så ligger de hernede. Og der kommer ikke mus? Nej, det gør der ikke. Nej. Og der kommer ikke dræbersnegle, og selvfølgelig kan der komme lidt bænkebider og
og sådan noget ind med knoldene og grøntsagerne, men så vidt muligt prøver vi at holde det meste ud af det, som vil spise af det i løbet af vinteren. Ja, man kan sige, at vi har valgt at bygge den stor, fordi vi så også har plads til at opbevare andre ting. Så det giver bare noget ekstra plads til ting, der ikke skal have frost og sådan nogle ting også. Ikke? For eksempel vores klokker til rabarberne og sådan nogle ting der, de kan stå hernede og blive skærmet for vind og vejr i løbet af vinteren. Så det er bare rart, at vi har bygget ekstra plads, når vi nu var i gang. Og I har jo prøvet en sæson, altså I havde noget i her i efteråret. Ja. Inden I havde fået bygget alt det her udenfor, men den virkede. Det var første vinter i. Ja, det tager lidt tid. Altså, der var meget høj luftfugtighed. Men de kloge siger, at det tager op til 2 år, før det stabiliserer sig. Okay. Ja, plus at vi så heller ikke er færdige med at lægge jorden helt til for oven, ikke? Så der har ikke været fuldstændig isoleret ovenfra. Så det er jo også derfor, vi er ved at lave det sidste arbejde her, så vi kan få lagt jorden helt ud til enden af jordkælderen. Så der forventer vi, at det bliver stabiliseret her de kommende år, når vi nu bliver færdige her i løbet af efteråret. Ja. Så det glæder vi os til. Helt nede for enden kan jeg se sådan en, er det ventilation, eller hvad er det? Ja, der er ligesom sådan en snorkel op igennem jordlaget, der ligger på taget. Og så er der i døren, som jo så lige nu ligger inde i værkstedet og bliver malet, der er der en rist for neden, også med net i, netop af hensyn til mus, som du nævner. Så der kommer luft ind den vej fra, og så stiger det til værs. Det er jo sådan ren fysik, ikke? At kold luft ind, og så er det varme vil stige op, og så ud igennem snorken. Okay. Ja. Hvis det viser sig, at det ikke er ventilation nok, så kan man jo sætte en lille solcelledrevet ventilator på. Men det må komme an på lidt det må erfaringen vise de kommende år, så vi kan hele tiden justere. Det er jo ret fantastisk, fordi det er jo ikke, altså som vi lige snakkede om, der er ikke ret mange, der bygger jordkælder, eller hvis der er nogen, men viden er der stadigvæk. Ja, især i Sverige. Okay. Altså i Sverige har det været meget, meget større tradition for det. I Danmark har man jo lavet kugler, altså hvor man har gravet ned i jorden og foret med halm, og så har man kunne hente sine kartoffelkugler, er der mange, der sikkert har hørt om. Hvor man i Sverige har man simpelthen valgt at bygge ind i klippen, eller tit, hvis man har bygget på en skråning, så har man haft, den nederste etage har så været sådan en jutjalleri. Så der findes en Facebook-gruppe, en svensk, som har tusindvis af medlemmer, for det er en ret stor ting i Sverige. Og der er mange, der overtager de her gamle gårde, hvor der er nogen, der måske er halvt forfaldne, som de så genopfører. Så dem har vi jo også skelet til. Der findes lidt materiale på dansk, ikke meget, men der findes et par gamle bøger på biblioteket. Så er det jo kastet sig ud i det. For når den først står der, så skal vi jo, det er jo endnu en af de der etableringsopgaver, vi kun skal gøre én gang. Og så skal den selvfølgelig vedligeholdes, men det er jo begrænset, hvor meget vedligehold der er. Ja, det er jo rigtig rart, at vi er godt i gang med etableringsprojekterne, og der er mange ting, vi kun skal gøre én gang, for det har vi brugt rigtig meget energi på her de første år, vi har været her. Men vi kan også se, som tiden går, at vi har fået lavet flere og flere projekter, vi får mere og mere tid til at være i køkkenhaven og lave de sådan mere almindelige ting, som det kræver, når man har en have. Ikke? Så overskud til at leve et mere almindeligt liv, det begynder at tage form, og det er vi også rigtig glade for. For vi har brugt meget energi på at etablere jordkælderen og vores tunneldrivhus og hindbærhave og så videre. Ikke? Så det er rigtig rart, at vi føler, at vi har tid til at være i haven, som er jo det, vi brænder for. Det er jo ret utroligt, hvad I har nået, altså på de her år, hvor vi er fuldt, Nu nævnte du lige tunneldrivhus. Ja. Skal vi kigge på det, hvad det er for noget? Det synes jeg. Godt. Jamen, som Torben sagde, så er det her jo endnu et af de store etableringsprojekter. Vi vil gerne have noget mere drivhus, end det der var. Altså, da vi overtog gården, der var der et lille drivhus. Ja, det er jo slet ikke nok til os. Nej, det kan man tydeligt. Så sidste år i februar, der gravede vi ud til fundament til den her. Og du sagde, at det hedder et tunneldrivhus? Ja. Det er simpelthen en tunnel her, Ja, nu har vi jo så valgt at plante bredbladet liguster, som er dem, bierne godt kan lide. Så det er simpelthen bare for at ende med at have noget læ mod nordenvinden. Okay. Og
Herinde, der er der, hold nu op, der er dejlig læ. Der er læ og lunt. Ja, for der bliver varmt. Der bliver varmt, og i flere måneder har vi jo dørene stående åbne væk begge ender, fordi tit så er det også det, der er udfordringen i mange drivhus, det er, at ventilationen er ikke god nok. Okay. Og, altså, hvor langt er det her drivhus? 14 meter. 14 meter langt. Og hvad er det, 3 meter eller sådan noget lignende? Ja, 3,5. Ja, det kan vi jo regne ud. Nu ser vi, at det er over jorden, men I nævnte jo lige, at I har gravet ud til det, så hvad står vi på? Ja, altså, vi har lavet sådan nogle punktfundamenter for at sikre, at det ikke flyver væk. Ja. Og så er der også gravet en rende i midten, som egentlig fungerer som sådan en varmeanlæg. Og det er, du skal forestille dig en grøft, der passer i bredden på de her gammeldags små halmballer, som vi sætter på højkant, som er snitfladen på stråene opad. Så vander vi ned oveni, tramper rundt på det, lægger noget gødning på. Sidste år eksperimenterede vi lidt med, om det skulle være komøg eller hønsemøg og hestemøg og hvad var det tredje, det kan jeg ikke huske. Men i år, der kører vi bare med hestepærer. Ja. Og så lidt kalk, og så lidt jord ovenpå. Og når halmen så begynder at stå og brænde sammen, så udvikler det rigtig meget varme. Og det kan især agurker og meloner rigtig godt lide. Så det er det, vi dyrker i det midterste bed. Skal I så have nye halmballer ned hvert år? Hold da op, Ja, men det er vilkårene, hvis man gerne vil gøre det. Men det betyder også, at vi genererer en del varme her ret tidligt på sæsonen. Og så ser det ud, som om I har sådan noget spirekasser, eller der er ekstra varmt, ekstra drivhus inde i drivhuset? Eller hvad er det? Og det er et setup, som vi er blevet inspireret til af en, der hedder Bo Egelund. Han har skrevet en bog, der hedder Den selvforsynende familie. Han bor på Fyn. Og hvis man ikke har så mange steder, man kan forspire sine planter om foråret. Altså hvis man enten har alt muligt andet i sin vindueskarm, eller ikke har så mange vindueskarme, eller ens vindueskarm vender mod nord, så kan man lave et setup, der minder om det her. Og man kan jo gøre det på mange måder, men vi har valgt at følge hans sådan ret langt hen ad vejen. Og det er simpelthen et godt tyklag flamingo, og så en varmemåtte, sådan en elektrisk varmemåtte, som man normalt støber ned, når man laver gulvvarme. Ja. Og så tilsvarende 5 cm sand ovenpå, altså til at fungere ligesom sådan termisk lager. Lidt ligesom saunasten fungerer, ikke? At du varmer dem op, og de holder på varmen. De på varmen, ja. Og så har Torben installeret en termostat på, så den holder 25 grader. Og så har vi så lavet det her telt ud over, for at vi ikke kan varme helt tunneldrivhuset op med el til 25 grader, for det er ikke det, der er pointen. Nej. Så der forspirer vi det hele inden, og når spirene så er kommet op, så kan de komme ud i drivhuset, og så kan vi sætte de næste hold ind. Og det myldrer jo op af jorden her med peberfrugter, tomater, auberginer, ingefær. Ingefær? Også ingefær. Ja. Og meloner og chili og agurker. Hvad er det der for en? Ja, det er en bladbed, der har snedet sig herind. Den har så fået lov til at stå i foråret. Tidlig forår havde vi også salat herinde og persille. Altså længe før vi kan dyrke det ude, kan vi jo dyrke det inde. Så hvordan ser det her ud om vinteren? Altså der kan ikke være noget, når det er det kunne der i princippet godt, men vi er ikke nået dertil endnu. Det er sådan en af ambitionen, det er også at begynde at dyrke lidt længere ind i den koldere sæson. Men det forudsætter, man får forspiret i løbet af sensommeren, og der er vi ikke nået til. Så det kan være næste år, at vi får taget hul på det. I er meget arbejdsomme, og I når utrolig meget. Nu nævnte du, du nævnte et insekthotel. Ja. Skal vi gå ud og kigge på det? Du skal næsten have lov at se. Det er ikke helt almindeligt. Er det dig, der har kreeret? Ja, og jeg tror måske et øjeblik, at Torben synes, jeg var en lille smule tosset, da jeg begyndte at snakke om, at jeg gerne ville have et klaver stående ude i haven. Men man kan jo få smidt gamle klaver i nakken. Det er bare at kigge på Facebook, og så køre ud og hente.
Og så insekthotel. For dem, der ikke ved, hvad det er, så er det sådan et sted, hvor insekter elsker og Ja, det er jo for netop, som vi snakker om tidligere, der at også have redemuligheder og overvintringsmuligheder til insekterne. Og de fleste har sikkert set dem i supermarkeder og havecentre og byggemarkeder og sådan noget, kan man få i alle mulige størrelser. Og nogle af dem, det er bare nogle bittesmå nogen. Og de er ikke nødvendigvis særlig anvendelige, fordi der er sådan en, hvis det er solitærbier, som man kalder dem, så vil de gerne have en vis dybde på hullerne. Ellers bliver det simpelthen for koldt for dem. Så der skal en vis dybde i, og da jeg så begyndte at snakke om, at det skulle være et klaver, så indebar det jo, at man er nødt til at tage al indmaden ud for at kunne få plads nok derinde. Og også for overhovedet at kunne løfte på det. Ja. Så det havde vi meget grin ud af. Det var min mor og jeg. Hun var ude og siger til min mor, skal vi ikke have et klaver og splitte det ad, så vi kan få al indmaden ud. Så det var meget festligt. Ja, det ser også ret festligt ud. Altså, og hvad har der boet i det her i vinter? Har I nogenlunde styr på det? Ikke så voldsomt meget endnu. De skal også lige opdage, det er der. Men altså inden jeg overhovedet er begyndt at putte dem indmad i, så havde vi murbier, der var begyndt i de huller, som var tilbage fra der, hvor rammen med strengene har siddet. Okay. Ja. Men det er første sæson, du lavede det her i foråret? Det kom jo først op her i maj. Okay, så vi kan ikke rigtig udtale os om det før næste år, sikkert. Det er et nyt gammelt klaver. Sådan kan det også bruges. Og sød musik opstår. Ja. Og det kunne jeg da godt tænke mig at tale lidt mere om, det der med, altså, hvordan er det så? Nu har I boet her i hvor lang tid? 4 år. 4 år, Ja. Og har dyrket mere og mere, og bygget kælder og drivhus og sådan noget. Ja, hvordan er det så? I havde en drøm engang. Hvordan er den? Hvordan passer det med virkeligheden? Fordi jeg må lige sige, der er jo rigtig mange, der tænker, at vi flytter på landet og bliver selvforsynende. Ja. Og efter første sæson, så fandt de ud af, at der var for meget lugearbejde og sådan noget. Men der er også meget lugearbejde. Det er der, men det vidste de godt. Ja, og alligevel kan man jo godt blive lidt overrasket nogle gange over, hvor meget det stikker af. Men ja, men som jeg sagde nede ved jordkælderen, så er vi begyndt at have mere overskud til selve haven. Nu når mange af vores etableringsprojekter er ved at komme til fuldendelse. Så det giver noget mere overskud, det er rigtig rart. Men altså, vi har jo også en stor grund. Altså, man kan også nøjes med mindre, men nu var det den her grund, vi forelskede os i. Og vi er rigtig glade for at bo her. Og det giver mening at gå rundt og være her, men det er en livsstil. Ja. Og det tror jeg bare, man skal indstille sig på. Altså, så er der mindre tid til andre ting, men vi kan godt lide at være her. Og det er enormt meningsfyldt for os at spise den mad, der er dyrket lige der, hvor vi bor. Og vi ved præcis, altså der bliver ikke brugt gift, der bliver ikke brugt kunstgødning, og det bliver ikke transporteret langt væk. Og det er jo nogle af de der kongstanker, der ligger bag vores drøm om at være selvforsynende. Men et eller andet sted, så har det også lidt, det er jo ikke, vi bliver jo aldrig 100% selvforsynende. Altså, der vil jo altid være ting, vi er også nødt til at stadigvæk købe med foder til vores høns. Vi forsøgte ret meget sidste år med at dyrke suppleringsfoder, og noget gik godt, og noget gik ikke godt. Og vi har jo ikke mulighed for at dyrke en masse korn til hønsene. Og krydderier og salt. Og, altså, der vil altid være ting i en husholdning, som det kan være svært at producere selv. Men langt hen ad vejen. I hvert fald med frugt og grønt. Ja. Det er meget lidt, vi køber af det. Ja. Det er det altså. Det er det. Men, og en anden ting er også, at vi kan jo se, at folk synes, det er et spændende projekt, vi har gang i. Så det synes jeg også er sjovt at være med til at inspirere andre til at have en have på en lidt anderledes måde. Og det giver også god mening for os. Og den viden, som I genererer ved at springe ud i de der projekter, kunne jeg forestille mig. Præcis. Fordi vi har jo ikke været rundt og se det hele. Altså, der er masser af ting rundt omkring. Der er til næste udsendelse. Ja. Nej, og det er jo ikke, fordi vi ikke har flere projekter i støbeskeen. Dem har vi jo masser af. Lad os høre lidt om, hvad vi måske kan forvente at se næste gang. Jamen, jeg tror næste gang, så håber jeg, at vi er nået længere med noget, som ikke har noget med haven som sådan at gøre, men er mere over i wellness-afdelingen. Ja. Ja.
Vi kunne godt tænke os både at bygge en sauna og få sat et vildmarksbad op, og også begynde at have en mulighed for at have klienter. Klienter, der kan komme og nyde det, eller få behandling? Eller? Altså, vi har jo begge to baggrunde som naturterapeuter, og så Torben kan zoneterapi, og jeg går i gang med en uddannelse nu som urteterapeut, og altså, så der er mange muligheder. Så det kan være en blanding af kropsterapi og kognitiv terapi, naturassisteret terapi. I hvert fald begynde at åbne op for stedet for andre mennesker også. Ja, for der er brug for den viden. Altså, folk vil gerne vide noget mere om, hvordan gør man det her. Ja, så der er jo ligesom 2 spor i det. Så både det her med formidlingen af det mere konkret i forhold til, hvordan dyrker du din egen mad, hvordan har du høns, alle de her ting. Og så sådan mere, hvordan passer du på dig selv i alt det her. Så den terapeutiske del også på et tidspunkt bliver inddraget. Hvordan passer I på jer selv? De knokler jo på. Altså, der er ingen tvivl om, at I er i fuld gang det meste af tiden. Hvordan gør I så for at passe på jer? Ja, det er jo også et arbejdspunkt for os, men jeg synes, vi er begyndt at tage mere væk, og vi er begyndt at have, eller det har vi gjort længe, have en date-dag hver tirsdag, hvor vi ligesom gør noget andet og er sammen, som ikke nødvendigvis handler om haven. Så vi laver sådan nogle små oaser i løbet af sæsonen og året, som gør, at vi ligesom har nogle andre prioriteter end kun haven, ikke? Og selvom vi er glade for at være, så er det også rart at lige komme væk, og så komme tilbage igen og se, vi faktisk er glade for at bo her, men det er bare sundt at komme lidt ud og se nogle andre ting. Så kan det være, at man bliver inspireret af nogle andre haver et andet sted, men jeg synes, vi er blevet bedre og bedre til at passe på os selv og finde en form, der gør, at vores tilværelse, vores hverdag hænger sammen med det, vi ønsker og synes er spændende at have i vores liv. I ser i hvert fald sunde og glade og raske ud, så det ser ud til at gå rigtig godt. Ja, det synes vi også, det gør. Så det er godt. Og heldigvis så er der jo en bod nede ved vejen, hvor man så kan få del i de her ting, I laver. Ja, fordi som Torben også siger, det er jo, man behøver jo ikke for at blive selvforsynende at have så meget plads. Det vil sige, vi dyrker jo også mere, end vi rent faktisk selv når at spise. Ja. Så overskud, det sælger vi ud af. Og hvad er der? Der er en 4 tønder land her? Nej, der er, det ved jeg ikke, hvad en tønde. Er det omkring 500? Ja, det kan det godt være. Ja, så er det nok 2 hektar. Vi har 18.000 kvadratmeter. Ja, så det er jeg kan ikke finde ud af at regne i tønder. Du kan finde ud af så meget andet her. Ja, men jeg glæder mig til at komme forbi igen, og nu går vi mod vinter, så der er en hel masse med at få pakket sammen og sådan noget, og så må vi se, hvad foråret bringer. Ja. Tak fordi I tager imod her. Det var hyggeligt. Det var som altid hyggeligt. Ja.